الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Vi er her i Marokko, i Ouled Said, hvor vi har et projekt, der handler om at uddanne unge på landet. Ideen med kaninerne i første omgang er, at de skal have dem til eget forbrug, så de kan slagte dem og spise dem her på skolen. Og så baseret på, hvis de får overskud til det, så skal de kunne sælge dem. Succeskriteriet, det er helt sikkert, når vi ser på udviklingen af eleverne, hvordan de er blomstret op. الدنماركيين هما عندنا معاهم الشراكة هذه من 2009. بالنسبة لوزابرونتي لأنهم فادوهم كثير، كنتبادلوا معاهم المعرفة كيف هما كيجوا حنا كيشوفوا، والوليدات كيتيحوا لهم الفرصة كيزوروا الدنمارك. Vi arbejder jo med ambassaden med projekter, hvor vi samarbejder med marokkanske kvindeorganisationer. Og jeg skal hilse at sige, at det er meget, meget stærke og engagerede kvinder, der er med der, som forstår at kæmpe for kvinders rettigheder. Det at lære en anden kultur at kende, det at være mere tolerant over for måske muslimske traditioner, eller forstå dem bedre, og føle sig meget privilegeret som dansker over det, vi har derhjemme, og sætte mere pris på det.